Vi forlod Cypern i går og sejlede mod Rhodos, hvor vi nu er ankommet. Det er tidlig morgen, og vi sejler nu ind i Rhodos havn på øen Rhodos. Vi går i land for at se lidt på byen. Vi kan tydeligt mærke, at vi er kommet tilbage til koldere egne. Vi tager en åben turistbus rundt i og omkring byen. Første stop er ved resterne af øens Akropolis. Det store oldtidsområde Akropolis i Athen er kendt af de fleste, men den græske hovedstad er ikke ene om at have et Akropolis. I byen Lindos på østkysten af øen Rhodos findes der også et af slagsen. Her ser vi det antikke stadion, hvor man hvert fjerde år afholder konkurrencer i blandt andet løb, spring og kast. Rhodos er en af de største græske øer med et areal på 1400 kvadratkilometer. På den længste led er den omkring 80 km og knap 40 km på tværs. Øen er bjergrig. Højeste punkt er 1215 meter. Med dejlige flade strækninger og dale samt dejlige sandstrande. 300 solskinstimer om året og et mildt klima har gjort Rhodos til et velbesøgt turistmål. De ca. 110.000 lokale indbyggere, hvoraf mere end 60.000 bor i Rhodos by, får besøg af næsten 1,5 million turister om året. Mange kommer selvfølgelig på grund af det dejlige klima. Men mange kommer også på grund af øens spændende historie og den store betydning for den græske kultur. Og dermed for hele den vestlige verdenskultur. Vi stod af bussen og spacerede rundt i byen. Statuen her er Konstantinos Karamanlis, der levede fra 1903 til 1998. Han var to gange Grækenlands præsident. Her var hyggeligt og en dejlig afslappet atmosfære. Thank you.
net als een bavat. Gewoon, kort en kort, dat zijn de enige schoenen waar ik niet in door zat. Til sidst gik vi en tur igennem den gamle bydel, inden vi igen gik ombord for at sejle videre mod Kreta. Venezuela.